Hallo? Ja. Hallo? Jeg skal lige finde jer. Fuck nøgen det her, Nana. Jeg tror, jeg lige prøver at finde din jakke, så jeg kan sige noget. Prøv at finde din jakke, så jeg kan nakke noget. Det er det dumt. Nå, der den er. Så ved jeg det. Seriøst, jeg kan ikke finde det her. Hej igen, Trine. Du er ikke til at slippe af med. Slet ikke pisse nøjen der. Skal der, Ola? Jens, jeg kan simpelthen ikke finde min jakke. Jeg kan ikke finde min jakke i det. Nej, jeg kan ikke finde min. Jeg kan ikke finde min jakke. Jeg kan ikke finde min, og det er faktisk lidt vigtigt at finde den for jer. Ja, det er også vigtigt, at jeg finder min. Har du slået med af? Jeg har lige nakket en fra min skue. Jeg kan også godt skaffe en til dig, han er helt væk. Ja, tak! Nå. Jeg fandt lige min jakke.